så meget lyst til at springe til en C. Jeg keder mig så meget af survival. Ingenting at gøre. Jeg har bare nok nogle høns. Stadigvæk ikke en skid. Spændende. Jeg er også gået hjemmefra. Jeg keder mig. Hvad fanden er det? What the fuck? TNT? Ja. Jeg skulle ikke lade. Nå. Hvorfor lyser der rødt? Fuck. Wow. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nej, jeg er ikke det. Fuck. Nej, fejlet. Hvad fanden var det? What? Hvad? Nej, nu fucking døde jeg. For helvede. Hvad fanden skete der? What the fuck? Fejlvad? Det skildet står stadig. God! Hvad fanden er det? Hvad fanden? Jeg døde jeg. Jeg havde lidt... Oh my god! What the f... Vandet bevæger sig ikke. Det her, det er sandsynligt. For helvede. Hvad skete der? Jeg har aldrig... Oh. Fuck. Jeg tør ikke at være herinde mere. Ja, jeg tror han er ret, Asger Doktor. Det var skræmmende.